Okay. Man kan ikke miste sin frelse igen. En gang frelst, altid frelst. Jeg vil gerne lige vise, at det er tydeligt i Bibelen, at når man har troet på Jesus en gang, og har fået det evige liv, så kan man ikke miste det igen. Først, man bliver frelst alene ved tro på Jesus for gaven af evigt liv. Da han døde for en synder, blev begravet og opstod igen. Og det betalte fuldt for det evige liv. Det er alt sammen betalt. Alle ens synder er betalt, og det evige liv er fuldt betalt. Og hvis man tror på det som nok til at komme i himlen, så bliver man frelst i det øjeblik. Og det har ikke noget at gøre med, hvad man selv gør. Fordi man kan ikke selv betale for det. Så det har kun noget at gøre med, at man modtager det i tro. Og så modtager man det også. Kun sådan. Okay, først i Efeserbrevet, kapitel 1, vers 12-13, står der: For at vi skulle være til pris for hans herlighed, vi som forud havde håbet på Kristus, i hvem også I, da I hørte sandhedens ord, evangeliet om jeres frelse, i hvem I også, da I blev troende, blev besejlet med forjættelsens hellige ånd. Når man har troet, bliver man besejlet med helligånden. Og der er rigtig mange vers, der siger, at vi ikke kan miste vores frelse igen, når vi først har troet. For eksempel Johannes evangeliet, kapitel 10, vers 27-29. Mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig. Og jeg giver dem et evigt liv, og de skulle i al evighed ikke fortabes, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Min fader, som har givet mig dem, er større end alle, og ingen kan rive noget af min faders hånd. Når man først er i Kristus, så er der ingen, der kan rive en ud. Så er man der. Så er man ligesom besejlet med helligånden. Så er man i faderens hånd. I Johannes evangeliet, kapitel 6, vers 35, står der: Jesus sagde til dem: Jeg er livets brød. Den, som kommer til mig, skal ikke hungre, og den, som tror på mig, skal aldrig tørste. Det er en evig gave. Evigt liv er en evig gave. Det er ikke noget, man kan miste igen, fordi så vil man jo tørste igen, eller hungre igen. I Matthæus evangeliet, kapitel 7, vers 21-23, står der: Ikke enhver, som siger til mig, Herre, Herre, skal komme ind i himmerigs rige, men den, der gør min faders vilje, som er i himlen. Og så er der mange, der vil sige, se, man kan ikke bare råbe Herre, Herre, og bare tro på Jesus, så kommer man i himlen. Man skal også gøre Jesus faders vilje. Der står videre: Mange skulle sige til mig på en dag, Herre, Herre, har vi ikke profeteret ved dit navn? Og har vi ikke udrevet onde ånder ved dit navn? Og har vi ikke gjort mange kraftige gerninger ved dit navn? Se, de taler om deres gerninger. De har ikke troet alene. De tror, de kan komme ind ved, at de har gjort deres gerninger. Og så siger han: Og der vil jeg bekende for dem: Jeg kendte jer aldrig. Vi er bort fra mig, I som øver uret. Se, lige meget hvad vi gør, så vores gerninger, det er ikke nok. Vi øver stadig uret, og vi er ikke perfekte. Så derfor kan vi ikke gøre noget selv for det. Og læg også mærke til, der står: Jeg kendte jer aldrig. Det er ikke, jeg kendte jer før, men I gjorde ikke nok. I fravalgte gaven igen, og gav den væk, og I begyndte at leve i synd i stedet for. Det står der ikke. Der står, jeg kendte jer aldrig. Når Gud kender en, når man er Guds barn, når man først er blevet Guds barn, så kender han en. Og så bliver man ikke smidt ud igen. For ellers vil der stå, jeg kendte jer før, men det står der ikke, jeg kendte jer aldrig. Og så i Johannes evangeliet, kapitel 6, vers 37-40, der står der, hvad det er, man skal gøre, hvad faderens vilje er, man skal gøre. Der står her: Alt, hvad faderen giver mig, skal komme til mig, og den, som kommer til mig, vil jeg ingenlunde kaste ud. Hvis man i fri vilje kommer til Jesus og modtager gaven ved tro, så bliver man ikke kastet ud. Der står her: Til jeg er kommet
ned fra himlen, ikke for at gøre min vilje, men hans vilje, som sendte mig. Men det er hans vilje, som sendte mig, at jeg skal intet miste af alt det, som han har givet mig. Men jeg skal oprejse det på den yderste dag. Så man har håbet. Hvis man har troet på Jesus, så har man håbet, at man bliver oprejst på den yderste dag, fordi man har det evige liv. Og så står det, til det er min faders vilje, at hver den, som ser sønnen og tror på ham, skal have et evigt liv, og jeg skal oprejse ham på den yderste dag. Så det er tydeligt, at faderens vilje er, at vi alle sammen skal tro på Jesus. Og det er Jesus, der gjorde faderens vilje. Altså han gjorde alt for at vi kan komme i himlen. Han fulgte fuldstændig alt hvad alle Guds bud og det hele. Altså, han er jo Gud. Og så gik han på korset for at dø for vores synder. Sådan at vi bare i tro kan komme i himlen. Alt er gjort for os allerede. I Johannes evangeliet kapitel 6, længere ned i vers 47, står der, siger Jesus, sandelig, sandelig siger jeg jer, den som tror på mig, har evigt liv. Læg mærke til nutidsformen. Har et evigt liv. Det er ikke noget, man får til sidst, det er noget, man har. Man kan vide det. Så det vil sige, at man kan være 100% sikker på, at man kommer i himlen allerede nu, her i livet. Det er ikke noget, man håber på, og jeg prøver at leve et godt liv. Det handler overhovedet ikke om det. Det er noget, vi modtager bare det evige liv ved tro. Også læg mærke til evigt liv. Det vil sige, det var til evig tid. Så hvis man har et evigt liv nu, så kan man ikke miste det igen, fordi så har det forkerte navn, så vil det hedde midlertidigt liv eller noget. Det hedder altså evigt liv, så det er noget, man ikke kan miste igen. Ellers vil det jo ikke være evigt. Og heller ikke en gave, hvis det kan fratages igen, baseret på, hvordan man opfører sig. Eller det har overhovedet ikke noget med det at gøre. I Johannes evangeliet kapitel 5, vers 24. Sandelig, sandelig siger jeg jer, den som hører mit ord, og tror den som sendte mig, har et evigt liv, og kommer ikke til dom, men er gået over fra døden til livet. Har er nutid, kommer ikke for dom. Det er fremtid, så man har det evigt liv, og kommer ikke for dommen. Det kan man vide. Og det er det håb, vi har. Altså, vi kan vide det. Er gået over fra døden til livet. Det er gået dertil. Det er noget, der sker. Det er et event, der sker i ens liv, hvis man, altså når man vælger det evige liv. Det er tydeligt. Og i Johannes evangeliet kapitel 3, vers 18, der står der også, den som tror på mig, dømmes ikke. Men den som ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Altså man er kun dømt allerede nu, fordi man er synder, og fortsat er man allerede dømt, og bliver dømt, fordi man ikke har troet. Så derfor, fordi man ikke har troet, er man stadig dømt. Men hvis man har troet, så dømmes man ikke, står der. I Hebræerbrevet kapitel 13, vers 5, der står der, jeres vandel, altså adfærd, altså lad være uden pengegriskhed. Nøjes med det, I har, til han har selv sagt, jeg vil ingenlunde slippe dig, og ingenlunde forlade dig. Altså vi skal være tilfreds med det, vi har, og være taknemmelige. Fordi vi har det evige liv. Fordi han har selv sagt, som der står, jeg vil ingenlunde slippe dig, og ingenlunde forlade dig. Altså det er virkelig noget, vi kan være glade for. I Romerbrevet 11, kapitel 11, vers 6 står der, men er det af noget, altså frelsen taler han om her, men er det af noget, der er det ikke mere af gerninger. Ellers bliver nåden ikke mere af noget, ikke mere noget. Altså det er fuldstændig af hans nåde, vi bliver frelst, overhovedet ikke af gerninger. Og så er der også konceptet om, at vi bliver født på ny, når vi modtager det evige liv. I Johannes evangeliet kapitel 1, vers 12 står der, men så mange som tog imod ham, altså tog imod Jesus, dem gav han magt til at blive Guds børn. Dem, som tror på hans navn. Man bliver Guds barn, når man tror på hans navn. Når man tror på Jesus,
som ens frelser, og tror på, hvad han gjorde for en, som nok til at komme i himlen, så modtager man det evige liv i det øjeblik og bliver Guds barn. Og så også i Johannes evangeliet kapitel 3, vers 3. Jesus svarede og sagde til ham, sandelig, sandelig siger jeg dig, uden nogen bliver født på ny, kan han ikke se Guds rige. Så man bliver født på ny, når man modtager det her budskab i tro. Så bliver man født på ny og bliver Guds barn. Man overgår fra døden til livet. Og når man er et barn af Gud, så er man det for altid. Altså er man inde i Guds familie. Og så har man en himmelsk far. Og ja, altså en himmelsk far er den bedste far, man kan have. Og det vil sige, at han vil gøre alt, for at man ikke går i den forkerte retning. Han vil gøre, at man lever et ordentligt liv, et kristent liv, ifølge hans bud. Men det er ikke for at blive frelst, det er fordi, vi allerede er frelst. Altså, vi er inde i Guds familie. Han vil så gøre alt, hvad man kan læse i Hebræerbrevet kapitel 13 også, at han tugter hans børn. Altså, han vil gøre alt for, at man ikke går i den forkerte retning. Derfor, hvis man går i den forkerte retning, hvis man synder, ikke følger hans bud og bare fortsætter i synd, uden at ændre sit liv, og uden at læse hans skrifter, og være lydig mod hans skrifter og hans bud, så bliver man tugtet. Men man mister ikke sin frelse igen, fordi det er fuldstændig en gratis gave. Og det kan ikke modtages ved at vi gør noget for det, eller prøver at betale for det selv med vores gode liv, fordi det betyder ingenting. Vi er nemlig faldende syndere, og kan ikke betale noget for det. Så det er kun i tro, vi kan modtage det, og ikke vores gerninger. Det bliver vi nødt til at lægge fra os, og sige, det er ikke nok. Jeg er en synder, men jeg modtager det evige liv. Jeg modtager nåden af Gud, af det evige liv. Og så bliver man frelst. Og så, ved tro på Jesus alene. Og selv hvis man skulle miste troen, altså man kunne jo sige, at jamen så kan jeg selv jeg kan selv vælge, jeg vil ikke mere være frelst. Det kan man ikke. Fordi man allerede er frelst, når man er født ind i Guds familie. Man kan jo ikke fødes igen og igen og igen. Ligesom, altså når man først er død, når ens ånd er død, og man er syndig, så bliver man født på ny ved tro, eller ved at modtage gaven, så bliver man født på ny, og så er man jo født, ligesom man bliver født en gang først. Det sker også i et øjeblik. Første gang man bliver født, altså kødligt, her på jorden, så bliver man født en gang. Det er ikke noget, man bliver født igen og igen og igen. Man bliver født en gang, og lige sådan bliver man født på ny en gang, og bliver gjort levende. Det sker også en gang i ens liv, og så er det for altid. Men så kan man jo sige, at selv hvis man vælger at tage det fra, eller vælger at sige, nu gider jeg ikke høre til Gud mere, så vil Gud give en fri vilje og sige, jamen så gå. Nej, fordi man er jo allerede inde i familien. Der står for eksempel vi får at vide af apostlen Paulus om Hymenæus og Alexander. I 1. Timotheus brev, kapitel 1, vers 19-20 står der, i det du har tro og en god samvittighed, hvilke nogle har stødt fra sig og lidt skibbrud på troen. Iblandt dem er Hymenæus og Alexander, hvilke jeg har overgivet til Satan, for at de skulle tugtes til ikke at bespotte. Selvfølgelig kan man kan ikke være skibbrud, medmindre man har været ombord på skibet. Så de havde troen, men de valgte at støde det fra sig. Og ja, så bliver man tugtet. Så bliver man overgivet til Satan. Altså, man bliver ikke en af Satans børn. Man bliver overgivet til Satan, der står for, at de skulle tugtes til ikke at bespotte. For eksempel også i Jobs bog. Gud giver Satan, djævlen, en lille plads til at gøre noget mod Job. Men det betyder ikke, at Job han pludselig er Guds, Satans barn igen. Og også som Hymenæus og Philetus i 2. Timotheus brev, kapitel 2, vers 18 står der, som er afvigende fra sandheden, i det de siger, at opstandelsen er allerede sket,
og de forvender troen hos nogle. Altså, det er jo klart, at man skal være troende for ens vantro. For vantro, altså vantro har ingen tro at afvige fra. Det vil sige, at man skal først have været troende. Ellers kan man ikke forvente troen og afvige fra sandheden. Jeg kan også mærke til, at de faktisk, altså de forvender eller omstyrter troen hos nogle. Altså igen, en person, igen kan kun en person med tro have sin tro væltet først. Så i 2. Timotheus brev kapitel 2 vers 13, der som vi er utro, forbliver han dog tro, til fornægte sig selv kan han ikke. Altså han siger, at den der tror har evigt liv. I Johannes evangeliet kapitel 6 vers 47, og i Johannes i kapitel 3 vers 18, der sagde han jo, at for den der tror dømmes ikke, men den der ikke tror er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Altså når han siger, at når man har troet, så bliver man født på ny, og man får det evige liv, så vil han lyve, hvis det ikke passede alligevel. Altså, der som vi er utro, forbliver han dog tro, til fornægte sig selv kan han ikke. Så selvom vi gider ikke, selvom vi vælger at sige, okay, nu gider jeg ikke have noget med Gud at gøre mere, nu synder jeg, og nu vil jeg faktisk gerne komme i helvede. Det kan man ikke. Når man har valgt en gang at modtage det evige liv, så er man frelst, og så kan man ikke, selvom man vil komme i helvede. Det kan man ikke, fordi Gud har givet en evigt liv som gave. Så når man har modtaget gaven, kan man ikke tage den igen, fordi netop, det har ikke noget at gøre med, hvordan vi opfører os, og hvor lydige vi er. Det har kun noget at gøre med, at vi har modtaget det i tro. Så det er ret tydeligt, at vi ikke kan miste vores frelse igen. Okay.